Det, der gør mig til en rigtig fan, det er, at køb alt i gul og bliver kaldt lidt skør oveni, fordi findes der noget gul, jamen, så skal jeg have det. Det er gule armbånd, det er gule ure. Og så om mandagen efter en god fodboldkamp, jamen der er vi nødt til sms, for det skal også være gul og sort, og vi kan ikke sige spor. Så er det godt, at du med M1 kan sende ubegrænset sms og MMS, samt få 6 timers fri tale og 1 GB data for kun 149 per måned. M1. Mobiltelefoni alle har råd til.